vildt fedt med det stand-up, der kommer ind. Yes. Vildt fedt, det er ikke bare trylleri, men man faktisk får en forsamling, der griner og underholdt fra start til slut. Og forarbejdet, der lå bag. Verdensklasse. Rigtig godt show. Jeg sagde, at jeg lige taget røven fuldstændig på os. Det var helt fantastisk og ekstremt nærværende show. Ja, og skeptikerne, de fik så virkelig en overraskelse. Det var helt vildt. Og så skal vi bruge dit magiske kys. Prøv at gøre sådan her. Og så. Thank you, Austin. Glad you were here.